venner. På 8. pladsen over de store fejl her i livet finder vi venner. For der er jo desværre nogle af ens venner, som man vokser fra, eller som med tiden viser sig at være røvsyge. Dem kan man selvfølgelig prøve at fase ud ved at lade være at hænge så meget ud sammen med dem. Men desværre er telefonen opfundet. De er overalt. De er umulige at genkende. Og du aner intet, før de står lige foran dig. De er folk, der ringer op uden at have noget at sige. Ja, det er Carsten. Ja, det er Erik. Hej Erik. Lang tid siden, hvordan går det? Jo. Meget fint. Nå, men det var da godt. Ja, jeg har sgu også fået det sådan okay, sådan om sider, ikke? Okay. Men hvad så? Så ikke så meget. Det sidder rent. Og konen, har det okay? Ja, ja. Du ved. Det er sgu da godt. Men, hvad så ellers? Ser du nogen af dem fra klassen? Nej, ikke rigtigt. Hvad så? Har du fået en hobby eller noget? Så du siger det. Nej, det har jeg ikke. Er der ikke sket et eller andet spændende eller noget? Nej. Hvor længe kan han stå for det umenneskelige pres? Ingen sladder, ingen nyheder, ingenting på hjertet. Slipper han væk, eller er han fanget? Bare sludre lidt, ikke? Du er en sludre! Se den grusomme beretning om en mand, der intet anende havner midt i en dødelig tornado af kaos og rædsel. I rædselsgyseren, folk, der ringer op uden at have noget at sige.